Nå, mit og Charlotte. Med alt det beauty, som I har imellem fingrene hver evig eneste dag og igennem mange år, så er der jo noget, jeg bliver nødt til at spørge om. Og det er selvfølgelig, hvad der er, der er jeres favoritter. Og inden havde jeg jo egentlig sagt, I må finde et produkt. Det kommer ikke til at ske. Det kommer ikke til at ske, nej. Det kan man ikke. Det kan man det. Altså, i forvejen har det, at vi barberet helt ind. Vi kan ikke komme længere ned nu. Altså, nej, altså, og nu har vi har ikke talt om det her, og nu synes vi et eller andet sted, det er meget sjovt, at vi kommer op med ikke det, man tænker, at man vil vælge som en favorit. En mascara, for eksempel. Ja, som mascara, er foundation. Og jeg ved, jeg har talt rigtig meget om mascara tidligere, og jeg har en favorit mascara, men den har jeg ikke taget med i dag. Men det er stadigvæk min favorit mascara. Ja, okay. Så vi har jo altså også andre favoritter end det her, men ja, når nu vi sådan, vi skulle tage et øjebliksbillede af lige nu, ja. Så synes jeg et eller andet sted, det har været meget sjovt. Og, fordi jeg har prøvet at tage lidt forskelligt med. Jeg har taget en favorit med, som jeg aldrig vil leve uden. Nej, og hvad er det da? Og det er en duft, som hedder Lazy Sunday Morning. Og det er, altså, den er bare sådan en signaturduft for mig. Så den kan jeg, altså, det er bare en duft, jeg ikke kan leve uden. Og jeg synes, den er helt magisk. Mm. Og jeg har desværre kommet til at introducere den for dig. Ej, ikke med en vilje. Nej, fordi du den sad på din sikkerhedssele en dag. Sådan en dag, så tog jeg selen på og tænkte, nej, det forstår så godt. Ditte, hvad for en parfume havde du på i går, da du sad i passagersædet? Fordi den sidder i sikkerhedsscenen, og så var det den der. Ja. Så jeg har så den altså er, også. Ja, så den er, jeg ved også, en favorit over hos dig. Og min søster har den altså også. Det er sådan en, du kan simpelthen ikke, den går man bare ikke galt i byen. Nej. Den er, og den udvikler sig endnu bedre. Ja. Altså, den er så dejlig let. Og, okay. Ja. Lazy Sunday Morning. Lazy Sunday Morning. Total Marcella. Marcella, ja. Total favorit. Det forstår jeg godt. Dufter dejligt. Dufter mega dejligt. Mm. Så har jeg taget en klassiker med, som jeg heller aldrig nogensinde går uden. Og jeg synes et eller andet sted, det havde været sjovt at lige prøve at vælge en ting, som jeg aldrig vil leve uden. En klassiker, som jeg heller aldrig vil leve uden. Præcis. Og så har jeg også taget et nylanceret produkt med, som er blevet lynhurtigt en favorit. Og som jeg også har introduceret til halvdelen af kontoret, vil jeg sige. Denne her fra koreanske Arborian. Ah, alt jeres K-beauty, ja. Mm-hmm. Okay, spændende. Og den finder man egentlig nede i vores Sephora Corners. Okay. Og det er et fuldstændig fænomenalt produkt. Og hvad kan det? Den er, når den kommer ud, lilla. Ja. Og så kan man egentlig arbejde den op. Så hvis man har tendens til at være en lille smule rød nogle steder, så får man simpelthen den smukkeste hud. Den udjævner simpelthen. Den udjævner. Mm-hmm. Og den er bare, jamen, og det giver noget glød også. Den giver noget glød, og jamen, den er, det er et fantastisk produkt. Ja. Og det er sådan, jeg har den på hver dag. Og drøm. Man skal ikke bruge særlig meget. Nixon. Er det en primer, Ditte? Nej. Jeg bruger den som en full cover foundation. Okay. Ja. Så jeg bruger den som foundation, og så har den faktisk også faktor 25 i. Det synes jeg også, det er bare lidt ekstra benefit. Ikke? God bonus. Det er bonus. Nå, bonus. Spændende. Så det er et nyt favorit, fordi den blev lanceret sidste år. Ja, og hvilket brand er det hedder? Arborian. Ja, det skal jeg ikke prøve på efter lige. Men jeg tror, kært barn har måske lidt mange navne, for jeg tror også, det hedder Arborian hos nogen. Arborian. Men jeg vil nok sige Arborian. Okay, det lyder meget flot, Ditte. Jeg tror, jeg siger det andet, når jeg skal ned og kigge på det. Du kan bare gå ned i Sephora og så spørge Doll, correct? Netop. Nå, men det lyder som en spændende, der er jo mange af os, der netop har noget rødme. Jeg har især på hagen omkring næsen og sådan nogle ting. Ja. Så det synes jeg, det er ret spændende. Hvis vi lige hopper tilbage til klassikeren, Elisabeth Ardens 8 Hour. Mm. Hvad er det så, du primært bruger den til? Jeg bruger den på min læber. Ja. Altså, jeg har svært ved tør læber. Og jeg har svært ved at se folk med tør læber. Og mine børn. Og min mand. Så det er altså et all-round produkt hjemme hos os. Og jeg synes faktisk, det er godt. Altså det er alt fra, om man har en lille ris et eller andet sted, så er det næsten altid det, der kommer på. Men primært på læberne. Ja. Jeg tror, der er mange af os, der har den i tasken, eller har haft den i tasken. Ja. Det er et produkt, man ikke rigtig kan komme udenom. Man kan ikke komme udenom. Nej, præcis. Det kan man ikke. Nå, men det var nogle spændende produkter. Ja. To af dem kendte jeg ikke, og det kan godt være. Nej, det er mega dejligt. Så har jeg introduceret noget nyt til dig. Ja. Charlotte, hvad har du med? Altså, jeg er jo fuldstændig enig med Ditte. Jeg synes jo, det er tre gode bud. Ja.
Jeg er heldigvis også enig over dig. Så, ja. Det er meget sjovt. Og ligesom Ditte siger, jeg har heller ikke hverken en mascara eller en læbestift, eller nogle af de der klassiske ting, som man burde have. Men jeg vil godt lige starte med at fremhæve en ting i de her coronatider. Ja. Less is more hand sanitizer. Ja. Altså, den er fantastisk. Okay. Og man spritter hele tiden, og det lugter, og noget lugter af gammel harsk tequila, og noget lugter af værtshus og benzintanker, og muligt. Den her, du skal næsten prøve. Ja, det er den dufter af spa-ophold og... Ja, man skal ikke lige tage en dyb indånding. Men lige lad den sidde lidt, men den er... Altså, mine børn kommer og spørger efter den. Jeg vil godt have sprittet hænder, mor. Ej, ja. Den er bare... Når den lige får lov til at spritte, ja. Ja, den er jo selvfølgelig sprit, men den skal lige... Løde duften på en anden måde. Sådan citrus, lækker... Altså, jeg kommer til at tænke på ansigtsbehandlinger og massage. Ja, fuldstændig. Når den er fantastisk. Og den fnuller ikke. Nej. Den udtørrer ikke. Den er bare... Og hvor kommer den fra? Den er fra Lesse Små. Lesse? Nå, så det er sådan en brand, der ja, og det er økologisk. Det, der nu kan være økologisk i sådan en, men alt, der kan være, er økologisk i den her. Så en mildere udgave af en håndsprit? Ja, men lige så effektiv. Ja, okay, det er vigtigt ja, at sige. Der er 70% sprit i, som der skal være. Mm. Ej, den er skøn. Den er nemlig rigtig skøn. Og så er jeg blevet lidt vild med syre. Ja, det er jeg også. Det er rigtig godt. Er det noget med alderen? Jamen, det kan være, det er noget med alderen. Men det kan altså noget. Ja. De her AHA, BHA, PHA og hvad man ellers kan sige i bogstavkombinationer. Og så er jeg blevet særlig vild med den her lille fætter, som hedder en lotion P50. Og det er egentlig en klassiker. Den og har været der i så mange år. Den er fra Biologique Recherche. Og det har jeg hørt skulle være det helt nye hybrid brand. Og det har vi selvfølgelig også i Helsing. Vi har en kabine ned i Body & Beauty, og vi har en medarbejder, som kun er trænet i Biologique Recherche, som står hernede og hjælper og laver behandlinger. Og det er ikke online, fordi mange af produkterne er så aktive, at der skal en rådgivning til, okay, hver gang man køber et produkt. Men P50 er en klassiker, og med en lille vatrondel bruger jeg den stille og roligt i ansigtet om aftenen helst, fordi det kan godt være lidt krast, og man skal ikke gå ud i solskin osv. Det er ikke aktuelt nu med den her årstid, men om aftenen. Og det er simpelthen en mild sådan eksfoliering af... Det er en mild eksfolierende toner? Ja. Mm. Ja, okay. Som fjerner døde hudceller og giver glød og sørger for, at dine porer de trækker sig en lille smule sammen. Så, når man måske... siger porer, så er jeg jo allerede... 40 plus. Ja. Så er vi ikke helt der endnu, men ja, okay. Det er spændende. I hvert fald et godt produkt. Okay. Så har jeg valgt Urban Decay's All Nighter Setting Spray. Ja. Det er faktisk også en klassiker, men det virker bare. Ja. Altså, en 3-4 sprays, efter man har sat sin, eller taget sin makeup på, og så sidder din makeup hele dagen. Og vi har da både danset og været i 40 graders sol, og jeg ved ikke hvad. Jamen, lad os sige, vi har da været på messe fra klokken 7 om morgenen til klokken måske 2 stykker om natten, hvor makeupen stadigvæk sad. Ja. Når man kommer tilbage på sit hotelværelse. Mm. Og så har jeg sådan en her, og det er måske lidt fy-fy for nogen, fordi at man skal jo rense. Dobbeltklinse har jeg også lært i dag. Ja. Og man skal jo helst både bruge lotion og make-up-fjerner og alt muligt. Men jeg må bare sige, helt ærligt, det er altså ikke hver aften, jeg orker at tage min make-up af. Og det er jeg glad for, at du siger, for jeg er i samme båd. Ja. Det er ærligheden. Og der redder wipes mig big time. Mm. Fordi havde jeg ikke wipes til lige en gang imellem, når man er træt, så havde jeg simpelthen ikke fået det fjernet. Nej. Så det er... Det er fedt, du er ærlig. Ja. Sådan en rigtig beauty piece som dig. Du er helt ærlig omkring det. Så tager jeg også godt at stikke frem. Så jeg bruger lige et par stykker af dem her, og så... Og det er Ole Henriksens Truth on the Glow. De dufter også bare. Lige præcis. De har sådan en citrus. Ja, det er fordi, jeg tror, det er orange. Duft. Ja. Det er super god. Ja, altså jeg vil sige helt generelt, at vi begge to meget på dufte. Altså vi kan finde på at købe, apropos, en ting, bare fordi... Den dufter dig. Men det er jo også en helhedsoplevelse. Og det er en forkælelse også, synes jeg, men det dufter dejligt. Ja. Altså. Ja. No. Men det er Lifesavers. Spændende produkter. Yes. Nogen kendte jeg. Noget har jeg lært noget nyt, og noget skal jeg i hvert fald helt sikkert ned og prøve selv. Lige om lidt, så skal jeg jo ned i jeres fine beautyafdeling igen. Og udover, som jeg virkelig har sagt mange gange, men som jeg er så utrolig inspireret af, det her overflødighedshorn af forskellige produkter, I har i jeres sortiment. Hvad er det så, I synes, at jeg skal kigge på dernede, men også jeres kunder, når de kommer ind? Hvad er det, vi skal prøve, når vi kommer ind til magasin? Altså, jeg synes helt personligt, så skal I tage fat i de her personal beauty shoppers, som kan hjælpe jer med jeres duftgarderobe, og som kan hjælpe jer med jeres hudpleje. Fordi det er unikt, at vi har nogen, der arbejder på tværs af alle brands. Og det er gratis. Ja, præcis. Ja, fordi det er en vigtig faktor at tage med.
Og så har vi jo vanvittigt mange brands, altså, som vi selv har talt om tidligere. Mm. Jamen, lancerer omkring 50 nye brands på et år. Mm. Det kan få nogen til at få lidt grå hår i hovedet af, men der skal noget nyt til hele tiden. Så det er ligesom det her must, hvis det, når det er sådan, du kommer til en by, hvor der ligger en magasin, jamen, så gå ind og så gå på opdagelse og tage dig god tid, fordi at vi er her for vores kunder. Ikke? Præcis. Få en full service oplevelse på de branded counter, eller gå i Body & Beauty og gå og pille og rod og rav i alle de forskellige mærker, nye, gamle osv. Netop, fordi netop også det der med netop at sige til den her personlige beauty shopper, som står hernede, eller man har booket, hvad er nyt? Så får man jo virkelig alle de her nye indtryk. Mm. Men udover alle de her virkelig fede service, som I har, og som jeg helt klart selv kommer til at gøre brug af, især det her duftgarderoben er yderst interessant, så er det faktisk også, at når jeg går i en magasin, det er at komme ind og opleve altså brandsen i deres allerfineste udforming. Jeg elsker at kigge på standene, jeg elsker at gå og prøve de forskellige ting, fordi det også er noget af det, som jeg forbinder med det her magiske at komme i magasin. Alt er gjort til det ypperste. Det her, alle virkelig har gjort noget ud af det hele for, at kunderne, de skal simpelthen få en yderst fin oplevelse. Ikke? Men det er et magisk hus, det må jeg bare sige, at det var utrolig interessant at høre jeres historie også omkring den her specielle ånd, der er i væggene hernede. Det vil jeg faktisk tænke over næste gang, jeg går dernede. Altså, du kan mærke det. Ja, præcis. Den her magasinånd, der er i væggene, synes jeg er utrolig, utrolig interessant. Og så er jeg bare super glad for, at jeg måtte komme og snakke med jer og få et dybere indblik i, hvad det er, magasin kan, og hvad det er, I gerne vil gøre for jeres forbrugere. Det er jo hyggeligt, du kom. Det var godt. Det var også, takker. Ja, det er godt. Det er dejligt.